er lucky dog, flapper, motoriseret, som vi ser her. En typisk lokkefugl, man vil anvende i forbindelse med en opstilling af enderne, lokkeenderne, hvor at man ønsker at få en simulering, at der er en and, der er på vej ind til landing mellem sine lokkefugle. Man bruger dem typisk bagved lokkefuglen, ligesom de er på vej ind i den åbning, man laver sin, i sin opstilling. Den, det vi typisk ser, det er, at man har roterende vinger på dem her. De her, de flapper, man kan se her, når man tænder for den. Så vil den begynde at, ja, ligesom det er en flyvende and. Man kan justere her på siden, kan man justere hastigheden hurtigere og langsommere, som man nu vil. Ja, så det gør det jo også igen med de hvide vinger her, de gør, at de bliver meget, meget synlige. Så det er så lidt smag og behag, men til den ene eller anden slags af de her lokkefugle. Men det er helt sikkert et interessant produkt og et godt produkt at have med. For igen, det giver bevægelse i sin lokkefugle, og dermed synes de jo på meget, meget lange hold. Så god fornøjelse.